Når man skal ind og tale med en sund og rask patient som Sofia, som skal have lavet en brystforstørrende operation, så er langt det vigtigste at få informeret en rigtig grundigt om, hvad det er, der skal foregå. Selvfølgelig skal vi sikre os, at alting er i orden, der ikke er nogen allergier og så videre under fasene, men informationen er det vigtigste. Og det er vigtigt, at hun er klar over, hvad hun kan risikere at opleve efter operationen, fordi at få lagt implantater ind under musklen, det gør hos de fleste ondt bagefter. Vi skal nok hjælpe med smertebehandling, men man skal være forberedt på at tåle noget ubehag. Nogle slipper meget nemt om ved det, men der er nogen, som har meget spændte og ømme bryster i et par dage. Og det er bedre, at man er forberedt på det værste, frem for at man bliver forskrækket over, at det egentlig gør mere ondt, end man